kommer det her fra hyen og kræver. Men vi har forskellige sæbe, man kan sig med, vi har kræver, man kan smøre sig med bagefter, og så det er jo rent åbent og parfume til at lukke godt med. Så er det selvfølgelig også fra bærskum til herren, for det har vi sådan nogle. Sammen er også, og så har vi sågar hundesjamper. Fordi hunden skal jo også vaskes. Den er der så til gengæld på parfume i, fordi en hund skal jo kunne kommunikere med hjælp af sin egen duft. Og derfor er så den hundesjamper fuldstændig uden parfume. Og det gør så også, at den er meget mild for huden, og hundens pels bliver utrolig blød og lækker, når den bliver vasket til sådan noget. Er der nogen af jer, som kender sig med forvejen? Er der noget specielt, I kunne tænke jer at høre om? Eller skal jeg sådan bare gennemgå det meste af det? Det er nu nærmer vi os konfirmationen, og så er det jo rart at have lidt, man kan give som gave. Og til drengene, der har vi valgt sådan et sæt, hvor der er en flaske i, vi kalder body splash. De unge mænd, de prøver sig ikke om at kunne barbærsprit, men det kan sagtens bruges som barbærsprit. De vil have det på brystet i stedet for. Du er rigtig på, men det kan jeg godt sige det. Nej, nu skal du ikke begynde at lave nummer. Den står allerøverst i den midterste række. Jamen, ja. Tak til. Det er her. Det er det, kan jo der er en skål. Det er det, du vil passe dig, jeg tror. Om du gør og vil, der står i vores krigsråd. Køb et krigsråd. Køb et krigsråd. I hver gade stræde går. I hver afgrund på vores jord. Højt i Norden, ind i fjorden, finde skalv og kæl og blad, dette krigsråd. 20 kroner for hvad? 20 øre. Ja, så 20 øre. 20 kroner kun for hvad? Det, de har himmelvejen lært. Mange fyr, det gik forkert, uden krigsråd. Mange gør nok nar af os. Når på gadestræde plads, kæk de byer satans trost, uld og krigsråd. Køb et krigsråd, køb et krigsråd, i hver gadestræde går, i hver afgrøn på vores jord. Lukk i jorden, ind i jorden, finde skalv og kæv og blad, dette krigsråd. Og det er vist nok Hans Christian Bøjsen, der har skrevet den. Det kan vi ikke. Hey, jeg tog blot, hvis det var så godt. Ej, den fremde Gud, uden herrens bud. Ej, den halve vandret hjemmefra, vandret hjemmefra. Frelse er i dag, søg og Guds behag, og jeg vandrer glad mod den smidige stad. Vi må vejen i gang, synger jeg en sang, synger jeg en sang. Den ågudine med os i stridende på land og hav, fra nordisk herrens pæl, ild af hjem.
Det er omtalen af nogle som er rundt på både herren
og lidt om deres baggrund. Gamle Kramer er godt kendt på hele Amager, og det er to grunde. I mange år gik han rundt i bøndergårdene derude og flettede kurve af alle personer til gårdens brug. Det er den ene grund. Og den anden grund er, at han drak som en svamp, og så mange rus ud i værkeposten derude. Jeg er nødvendig så fin familie, sagde han. Og det fortalte han krigsgruppes daværende redaktør, da han interviewede ham og fortalte. Min far var klædefabrikant på Gamle Kongevej og ejede to ejendomme i København. Da jeg var 14 år gammel, kom jeg i kurvemagerlære og blev senere svend. Men jeg var ked af kurvemagerprofessionen og opgav den derfor snart. Jeg har været stenfisker og murarbejdsmand og har tjent gode penge, men hvad kunne det nytte? Jo mere jeg tjente, desto mere var jeg. Jeg tror, jeg er syg. Jeg tror, jeg kan sige, at der er ingen i hele København, der er så godt kendt af politiet som jeg. Jeg har afsonet over 300 bøder. I 16 år har der ikke været en eneste måned, hvor jeg ikke har været i fængsel. Når jeg var fuld, blev jeg også ondskabsfuld. Og så var det min største lyst at slås med politiet. Der var en der ofte brødende pander, men sidst gik det jo altid ud over mig. Jeg blev sendt i hullet fra min bedre. Mine tilholdssteder var Holger Danske og Blodkoppen. Der blev jeg altid taget vel imod, når jeg havde penge. Og det havde jeg så vant i mit natlogi. Det gik aldrig seng nogen aften, uden at jeg havde en trefælde flaske med brændevin med mig. Jeg fast, når jeg holdt trofast ud i samme fulde 50 år. Det var nu altid underspil med den flaske. Så når den var fuld, så var jeg tom. Og var den tom, så var krav og fuld. Jeg kom en aften ind på herberget Drømmens Tværgade. Det var faktisk det herberget. For at få natlogi. Det fik jeg, og min flaske og jeg gik til sengs. Så vågnede jeg, da var flasken tom. Det var klokken 10:30. Og jeg troede, at det var morgen. Jeg skulle ud på Amager eller Kroge den dag. Og bestemt